når de spiller fodbold. Der er altid masser af fysik, når de går over banen. Sådan set, det er irrelevant, hvornår det sker, om det sker efter 20 sekunder, eller om det sker efter 90 minutter. Ja, der er en skidt bold. Nedfaldsbold igen. Og den bliver forlænget hele vejen, og den går i mål! Chokføring til Jammerburg. De tager føring tidligt. Efter 4 minutter, masser af rodespil ind omkring. Horsens målet, og så får de loppet ind over Martin Dellert. Det lå bestemt ikke i kortene, men så bare tager de føringen. Efter ganske kort tid. Her Horsens, det er et øjeblik sur opmærksomhed, og så går det galt her. Dellert, der altså bliver fanget på mellemhånd. Og så er det kaptajn Nikolaj Lyngø, der lopper den henover Dellert & Company. Og han er en målfarlig herre, det ved vi. To Lange ligger den ind i feltet. Magnus Jensen kommer op til den. Forlængelse, Camilli, kæmpe chance! Og god blokering af målscoren. Nikolaj Lyngø, der kommer heroisk ned den der for blokeret til et hjørnespark. Første store chance til hjemmeholdet. Og her ser vi den fysik, han kan bruge, sin højde. Magnus Jensen. Drachmann bredt ud, fint spillet ud til Santos. Og han har masser af plads og tid til at slå indlægget. Ind mod Magnus Jensen, der forlænger, og den går i mål! Hurtig udligning for Horsens, og det er fremragende opspiller hjemmeholdet. Magnus Jensen ligger den videre, og så kan han hætte den ind i et tomt mål. Lubombo Musunda, der scorer sit første mål for AC Horsens. Og sikke en åbning på det her opgør, og sikke en hjemmedebut for ham her. Lubombo Musunda, der får sin første kamp her på Casa Arena. Og han kvitterer med et mål. Fremragende opspil, godt indlæg også fra Thomas Santos, der lægger den ind i pandebræsken på den tårnhøje Magnus Jensen. Vi får den igen her. Har masser af tid og plads til at slå indlægget, og så ligger han derovre, Magnus Jensen. Afrikanske mester. Thor Lange. Godt indlæg ind mod Tingstad, der trykker på kassen og på stangen. Der var de tæt på at tage føringen af AC Horsens hurtigt og prompte svaret igen. Med en scoring for lidt siden og så tæt på endnu en gang her. Topscorer Kasper Tingstad, der var ved at gøre det til 2-1. God aflevering fra Thor Lange. Et angreb. De står 6 mand i bagkæden dernede lige i øjeblikket. Nyt indlæg, denne gang over mod Tingstedt, og han får et masser Tingstedt. Tilbage til Jensen, der afslutter! Det er en stor chance! Kæmpe chance til Magnus Jensen, der er rykket frem som angriber. Og her ser vi, hvorfor han ikke normalt er en spydspids, men som regel har sin gang nede i midterforsvaret. Den her skal han selvfølgelig sparke ind. Han Jammerbugt og kan have mere fokus omkring mod netop Magnus Jensen. Nedfaldsbold til Tingstedt, der gerne vil trykke væk fra distancen. Ui! Anden forsøg på træværket fra Kasper Tingstedt. Denne gang på overlæggeren. Og tæt på at tage en 2-1-føring med ned til pausen. Det er bestemt ikke noget UF'en forsøg, det der. Fra topscoreren, der var tæt på sit femte sæsonmål. Kan godt løbe den der op, Tingstedt. Tingstedt alene med. Ui, og hvad så der? Der skal naturligvis have straffespark og rødt kort. Nej, han får stille med en advarsel. Lyngø, den forstår jeg ikke noget af, men er der dem straffespark? Det er svært at se, om han har parret på pletten. Men lad os få den igen her. Det er lige på stregen. Nej, der er dem straffespark. Kasper Tingstedt over for Bundgaard. Den sætter han usvigeligt sikkert ind. 2-1 til AC Horsens og kæmpe jubel på Casa Arena. Den betyder rigtig, rigtig meget, den her. Også blandt spillerne. Det holdt længe. Det holdt hårdt for Horsens, men så tager de føringen her efter 65 minutter. Og det har været lange 65 minutter. De har virkelig forsøgt og forsøgt. Men så lykkes det endelig for dem. Og Kasper Tingstedt, topscoreren med nu sin femte sæsonscoring i 6 kampe. Det er fremragende, det han leverer i øjeblikket, og her usvigeligt sikkert sparket ind for 11 meter pletten helt ude ved stolpen. Usvigeligt sikkert sparket ind og utageligt for Markus Bundgaard. Ikke noget frispark på Musunda, og så skal hele kavaleriet bare med frem fra Jammerbugt.
men det når de ikke. Her bliver der fløjtet af en uhyre vigtig sejr for Horsens, der tager første hjemmesejr i sæsonen. Det holdt hårdt, det var bestemt ikke kønt, men de tager 3 point, hvilket er det, der tæller, og indtager altså femtepladsen i NordicBet Ligaen. Jeg har været